og velkommen til den her nye video. I den anden video gik det ikke så godt, men den uploader vi ikke, fordi det gik det ikke så godt, fordi vi glemte at sætte lyd på. Fordi det var den første video, men den kommer vi ikke til at uploade, fordi der var der ikke lyd på. Det glemte vi at sætte på. Så nu ved I, hvorfor den ikke bliver uploadet. Jeg tror ikke engang, vi vidste, det var noget. Nej, der var okay. Men i dag skal vi, min bror spiller også med, så ham skal vi lige ud og dræbe lidt. Ui. Og det bliver det, der skydefly tager. Fordi det er bedst. Så kan du sige hej? Hello there! Og det er også en anden YouTuber, som hedder Oxyvox. Og den på YouTube hedder han Togelnutter. Det er Roblox. Ja. Nej, i Roblox hedder jeg hedder faktisk ikke det. Jeg hedder faktisk Go Higher Mama, men jeg accepterer kun friend request nogle gange. Men jeg vil bare gerne hurtigt sige noget. Hvis I gerne vil være venner med Conrad på Roblox, så skal I subscribe, og så skal I bare søge til smukkeput_1. Og så skal I bare finde ned efter et pink skin, og så I er min friend request. Men det er kun, hvis I er en subscriber. Så har du hende. Hvorhen? Hvorhen har vi luften? Jeg sidder i luften derovre i midten. Nej, det er helt spændende, men det bliver lige nu så på. Jeg prøver lige. Stop lige her. Hej, jeg recorder lige sådan, jeg stopper lige med at record, fordi jeg kan ikke dræbe ham, hvis han er på mit hold. Jeg bliver nødt til at gå ud, som så vi kunne dræbe hinanden. Så skulle du lige ind. Der står Ohio Mama har dræbt dig. Nej, det er så. Jeg kører over til ham nu. Jeg skubber han op i luften. Lige kan jeg se. Der er du henne. Somewhere in the universe, somewhere far away. Hvad er det der? Jeg ved, hvor man hurtigt rundt på det her. Når man lige tager det bare liv. Nå, så spawner jeg ind. Nå. Ja, din motor. Nej, fordi man har ikke særlig meget liv, så det bliver så jeg meget hurtigt rundt på. Men du skal også skyde mod. Det prøver jeg, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal ramme med sådan et fly. Den her lille prik i midten, det er den, man skyder med. Jamen, det ved jeg godt, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal ramme. Okay. Du er med til det, sådan. Og jeg kan komme. Ja, jeg også. Kommer jeg derovre? Ja. Du rammer mig en gang, så er jeg helt dum. Hvad skal du bare skyde på? Hvad? Jeg strækker mig, jeg synes ikke. Skal jeg komme bedre? Nej. Og det så vildt ud, synes jeg kunne bare lige se det bag, så det var bare der, og så kunne jeg bare se det der fly, der var lidt sprang. Men alle dem, der ser med, vi kommer også til at rømme bank lidt senere hen, så ikke du. Husk at like og subscribe med. Det er det vigtigste. Det er godt, hvis I like og subscribe.
De kan gå ud, hvis de leger hos mig. Jeg ved ikke, hvad du dræbte. Ja, det gjorde en anden. Det mindste, at jeg kommer over til en vest. Jeg vil gerne kæmpe ind i midten af byen, hvor vi kører rundt om husene. Nej. Men så vil det se bedre ud. Nej. Så der er ikke nogen mennesker i byen. Nej. Hvorfor? Lige på strejket derinde. Jeg kan se dig. Men så er det i hvert fald, hvordan man skyder der. Det er det. Jeg er god så om. Jeg kan ikke se noget, det der. Så der er et batteri på på vingen ude helt inde i midten. Hvis du rammer dem en gang, så er jeg helt død. Jeg kan også bare lige gøre det her. Og det var så stort sammen med dig. Var det? Men skal vi ind og røve, men skal vi gå ind og røve noget? Det var vi lige rent. Og jeg ved, nu har vi en base, der kan beskyde den af. Og jeg tror, jeg blev råd til det, fordi jeg havde noget penge. Har du noget penge? Så er det en ting, der stod der. Ja, det gør det ikke. Jeg har bare ikke nogen penge. Jeg har ham her Roku over på Sweet Base, og står bare camper. Det er skyde. Han har sådan en bombefly, så vi skal dodge de der bolde. Hvor til mennesker. Teologifilmer. Åh. Wow. Teolo. Det er mig, du skyder efter, mand. Jeg ved ikke, noget om det første kæmpe til den tid. Fordi den ikke hedder sikring. Prøv at se. Vil jeg altid tro på det? Det er bare ikke klart. Ej, hvis jeg faktisk vinder, så vil det jo ikke. Andre. Næsten det var. Det var sådan til. Er du bange, eller? Teolo. Sagde hun. Så en lidt mærkelig låt. Så du skal ikke ramme en gammel. Nuke. Så du kunne komme, hvis jeg nøver dig. Så jeg bruger lidt penge. Så det havde over 100, jeg havde over 400.000 penge. Så det havde 400.000 penge. Prøv at se, lidt penge jeg har nu. Efter jeg blev banket til det. Jeg tror, jeg er blevet lidt råd, for jeg havde over 400.000 penge. Og nu Altså, jeg har noget million, så det er jo ikke selv. Der er ikke nogen, der kan rømme mig, fordi jeg har ikke vibøffet. Men du skal vibøffe. Nej. Når du er færdig med basen, så bliver det bare klogt at spille til dig. Du kan ikke få flere fly, hvis du ikke vibøffer. Eller biler. Men hvad har jeg indtil, fordi jeg går over, så bliver jeg over basen, fordi jeg hele tiden kommer til at tro, der er noget, der går over mig. Jeg har nogle 1 million penge, men jeg bruger dem ikke. Så vil du have, at jeg køber et jetski? Ja. Men okay, så har jeg lagt op. Jeg køber også en anden på. Og så snart vi går over til de base, kan vi gå og røve lidt træk. Okay, skal vi komme bagfra så? Han ser den ikke komme.
Vi Men kommer det ud. skal være en, der ikke har... Det skal være en, der ikke har så Til at gå ud bag din base, så det skal derovre. være en, det skal være en, der ikke har verdens bedste base, fordi at, så er det bare sådan en, der bare går rundt med sådan en godt, så løber de skudt ud af det blå. Men så du skal være om bag din base, fordi du skal hoppe ned. Fordi jeg kan ikke komme ind på land. Jeg går over til din base. Nej, det er du ikke, fordi jeg er på vej væk fra min base. Jeg kommer bare tilbage. Hvorfor er du på vej væk fra din base? Så det, jeg tror, de har sammen bedre båd derinde. Den er ikke verdens Jeg hurtigste. er over din base nu. Jeg synes, vi sidder der anden på. Ja, jeg dør lidt hurtigt, så jeg kan få en jetski på stedet. Og det ved jeg ikke, om man kan køre to på. Kig lige, om vi selv kan. Ja. Nå, så er der et høfligt op i luften. Du skal ikke skyde mig, må jeg komme ud her. Og der skal du lige blive med til mig til din plan. Så vi ikke bliver banet for spillet ud for et team. Og jo, så kan du lige hurtigt gå tilbage og gå der. Fordi nu har jeg lige spawnet min båd. Til at komme på min båd. Ud i vandet. Der er min base. Ja, jeg kan se den. Og her er der. Jeg kan ikke komme derud, så der. Nå. Der var lige et stort hul. Og så skal jeg lave det der prank på walsene. Gud, hvorfor har du ikke fikset din base? Okay. Men det er fordi, jeg lige har fået den. Og så er sådan en stor røvhul, hvor de kan finde ud af ham bag. Det er fordi, jeg ikke har noget at købe det endnu, mand. Jeg kan ikke engang komme op. Nu er jeg nede i vandet. Og det er under vandet, jeg gider ikke at vise. Jeg går over til det base til dig. Nej, kom nu. Kom nu, tag din båd. Jeg er nede i vandet. Må jeg gå hen? Derovre. Og derovre. Hold da, den lille båd. Jeg tror du godt, du kan sidde bag på den. Men den er stille. Kan du høre den? Så var det en ting, jeg kan ikke komme op. Nej, men det er fordi, du skal hoppe op. Vi skal være i sammenhold. Men jeg kan ikke hoppe, når jeg er nede i vandet. Fint, du er nødt til det. Stille. Altså, Det ved jeg godt, men du får den ikke. jeg får den ikke, men jeg kan komme rundt om det. Jeg kan bare despawn den. Så det er ikke smart. Jeg kan ikke engang gøre det. Jeg kan ikke komme op sådan. Jeg ved det ikke. Hvor der er fyre overkommet. Ja, så skyder du. Sådan. Shit! Så skynd dig ombord. Kunne du væk? Kom på nu. Ej, hvor du skal komme op, så der kan, hvis det skal op. Skynd dig nu, Theodor. Kom. Jeg går så dø ikke med det. Kom nu bare ombord. Jeg kan ikke, jeg dør. Jeg dør. Jeg dør. Vil jeg lige fisse? Jeg dør. Så kommer op til mig. Er videoen ikke allerede færdig, fordi vi har jo allerede været der til vinter. Nu skal vi lige hurtigt rundt os.
Jeg synes, det er lidt sjovt. Jeg tror, mange vil have grin lige nu af den her video, fordi jeg bliver sur med den video. Klik i chatten. Jeg kan blive sur i videoen nu. Ja. Det er selvfølgelig bare herovre. Hvor der er flyver slag over hos dig. Ja, jeg er i gang med at skyde dig. Jeg henter lige en flyvemaskine. Og så skal jeg bruge afskud. Der er nogen, der stræber til der flyver. Tak, det der. Jeg bruger afskud lige skyde dig. Der kan du hjælpe mig. Hvad er det, du har brug for hjælp til? Okay. Kajo! Hvad så? Kom lige af to. Hell no! Han kan sætte en bombe efter mig. Jeg gør den igen. Jeg har ikke selv noget. Men det er fordi han går efter rollen der. Nej. Hvad sker der med den? Jeg fik ham! Oh shit! Jeg skudte ham, så fik jeg en ny i ansigtet. Når jeg ser den der video, så skal jeg se noget. Jeg kunne bare se om chatten. Smukke figurer dræbt Monkey. Monkey dræbt Smukke på, jeg skal se den der video. Jeg kan se, hvad der skete. Kan vi tage det på? Det snakker vi om, at det skete deroppe. Hvad skal jeg snakke om? Det der skete. Hvorfor jeg er den sådan? Og jeg kan se, hvor mange penge du har. Du har ikke så mange penge, du har. Nej, fordi jeg blev Du har fundet. noget. Jeg blev sendt med ham herovre. Det var ikke ham. Jeg tror, det var Monkey herovre. Monkeys. Så skal vi ikke lige røve Monkeys herovre? Monkey herovre. Fordi han Den er god. Nej, det er han ikke. Vi skal bare til det. Ja, nej, vi bliver sgu der med. Jeg nåede lige præcis det bag. Til der kommer. Og så skal du sætte en kamp deroppe igen. Men jeg tror nok ikke, jeg var på. Jeg nåede med det bare lidt svært. Så vi snakker ikke om, det er en kamp, der vi skal igen, vel? Må jeg ikke lige skyde, men du har ombord igen, så? Det er så, vi har blivet ved med at dræbe os. Er du i gang med at skyde? Ja. Jeg prøver så at gemme det, og så det går så ikke. Jeg er ret imponeret, at han ikke så mig. Jeg stod på vinden på åben. Men jeg tror ikke, han så mig. Jeg tror, jeg ved ikke, hvad han tror. Jeg tror, at han tror, at jeg døde, at den der bombe, det der fly, men den der var stadig det der med. Men til, hvis han kommer igen, så bliver jeg nødt til at hoppe med det samme. Jeg kan ikke kende dig. Han er ret OP lige der nu, så når han sætter den nuke stå, så vi kan ikke komme væk fra den, den rammer os. Det kan jeg godt, men jeg skal ikke dræbe ham. Hop af til dig. Hop af. Han er her. Det er bombeflyet til dig. Det kan ikke ramme for højt op. Skal jeg stjæle det? Ja, stjæl det. Jeg stjæler flyet. Han race på det. Nej, flyet. Kom på nu. Nå. Oh shit. Han har en teammate. Det er han har en teammate. Han har en teammate. Kan vi ikke se videoen færdig? Okay. Nej, kom, vi var ude på det bak. Yeah. Har du lige sluttet videoen? Hvad? Har du lige sluttet videoen? Nej. Jeg vil så kunne leve op hen.
Så det er det her fly, Christian har. Hvor mange Reebok skal du have? Reeboks. Rebirth. Man skal 4 Rebirth. Man skal have 4 Rebirth. Jeg tror, jeg har ikke en Rebirth en gang. Hvad vil der fly egentlig? Og så vil jeg lukke det. Lad mig få det i kampfly. Til du at du også står? Jeg kan bare skyde i et stort båd. Skal jeg hjælpe? Ja, den er ude i base. Den er lige fyret Bravo. Stedet den skyder jeg. Det er monkey dog. Så vi har en vanvittig kamp. Jeg er lige kommet til at være svært, det er at overveje for Vi skal heller ikke røre andre mennesker, vi skal røre den rigtige bak. Mange. Jeg kan også ikke over den der bakke, så jeg var kæmpe. Ja, men til den bliver ved med at have den blab. Blive ved og ved. Oh shit! Så hvis du sætter det i, så kan du se, hvad der skete deroppe. Jeg vil gerne se det. Jeg vil gerne se, hvad det var. Hvor det var, at du siger, at du dræbte ham, så kom den missil og dræbte dig. Jeg vil gerne se, hvad der skete. Jeg kan også se, hvad der skete nu. Fordi det der ikke... Jeg så det godt, at han skulle hele tiden bruge det. Nej, det var ikke det, der skete. Han blev ikke ved med at skrive op. Han er mig igen. Han er sgu ikke mig igen. Så det er lige meget. Bare komme på fly, så rører vi den rigtige bank. Ellers skal jeg lige holde på. Ja, der er troede igen. Til ham. Seriøst, han går på dem for os. Jeg ved ikke hvad. Det var så, hvad jeg gerne ville have. Den der video, der skulle. Så er der følge efter mig. Jeg synes virkelig, det er til, at han kunne gå efter os. Og rulle til det er her nu. Shoot! Det er der, pas på! Jeg vil ikke stå stille. Kom med mig så. Jeg bliver nødt til at gøre. Kom igen. Jeg kan bare komme ud på mig. Skal vi skyde pingpong? Ja, i næste video rører vi en bank. Vi ses altså i næste video, så vil vi røve en bank. Vi ses!